det var Kaj. Det var Varden, det var Ole. Det var hvad de fik på de vælge. Må jeg ikke få noget til Mathilde at synge? Den der Kaj Andrea-sang. Navn, det er Kaj Andrea navn. Og Kaj navn. Og Ole navn. Hvad det deres navn? A for Anders. Nej, det er Oles navn. Og det var Varden, det var Oles navn. Det var Varden, det var Kaj Andrea navn. Det var Varden, det var Kajs navn. Det var Varden, det var Oles navn. Det er også Kajs navn. Og dine navn som er Kajs navn. Kaj Andrea har også navne. Det var Varden, det var dine navn. Det var Varden, det var dine navn. Det var Varden, det var for dine der. Det var Varden, det var et for de går. Det var bare og Kaj for Dræge. Kaj Dræge for Kaj Dræge igen. To Kaj Dræge. Det var Varden, det var det navn der. Det var Varden, det var Kaj navn der. Det var Kaj Andrea og Ole. Det var Varden, det var Andrea navn der. Det var Varden, det var det navn. Det var Varden, det dine navn. Må jeg over til Mathilde og jeg har været i børnehave. Ej, du er bange. Hvor der er sangen. Er det en god bog, Dina? Ja.